يا سوريا رغم الألم وكل دمعة وكل دم. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Vi står her, og hvor brødrene fra Kaffe og Others er ved at opføre de her gasbetonhuse. Sådan her ser det ud indtil videre, med toilet, og her de to værelser. Det store rum her, og så et lidt mindre rum her, og så toilet og bad her. Hovedindgangen her. Sådan her ser det ud indtil videre. Det skulle stå klar inden for cirka en uges tid, har vi fået at vide, og det er godt nok fredag i dag, så der er ingen medarbejdere til stede, ingen folk, men det skulle inshallah blive klar her inden for et par dage. Her de her, hvor det ikke er noget lige så langt, men igen samme princip. Det store rum her, det lille rum her, og så toilet og bad her. Her er byggeriet af Kaffe og Others' hus, som er ved at blive opført. Og køer. يا سوريا رغم الألم وكل دمعة